Min bedste økonomiske tips, det er at lægge et budget. Mit andet bedste råd er at overholde det budget. Derudover så er tilbud en rigtig god ting, når de der reklamer de dumper ind, eller man går på nettet og finder rigtig mange tilbud. Og så har IKEA billige møbler. Men det har genbrugsforretninger også, og så kan man altså skabe lidt sit eget præg.